Du taber penge. Du er kanskje ikke klar over det, men nogen af disse vaner, du adopterer, kan tømme pengene dine, uden at du selv er klar over det. Se denne videoen. Vaner, som får dig til at tabe penge. Ikke planlagt budgetter. Uden økonomisk planlægning er det som at navigere uden kart. Resultat: unødvendige udgifter og ukontrollerede regninger. Udgifter uden at kontrollere ind- og udbetalinger kan generere unødvendige udgifter og gæld. At prioritere ønsker frem for behov eller give etter for kæphester kan være bortkastet. Køb på impulse. At bare i dag. Du lever bare én gang kan ende op med at koste dig dyrt. Spørg altid, trænger jeg virkelig dette? Uplanlagte køb, ofte motiveret af kampagner eller følelser, er disse små hverdagsudgifterne, som du bruger uden at være klar over det, i stor grad skylden, noget som kan skade din økonomi. Udsætte betaling af gæld. Udsættelse af gældsbetaling øger renten og gør det vanskeligt at komme ud af minus. Renter kan gøre liten gæld til store problemer. Er det så mye gæld at betale etter som måneden går, at du glemmer noget undervejs? Lag strategier for at hjælpe dig, prioriter at betale det du skylder, og slut at betale renter for ingenting. Hvis denne videoen hjælper dig, ikke glem at lægge igen en like her på YouTube og hjælp mig med at bringe mere informative videoer som dette. Forsker ikke og forhandler ikke. Alle, som ikke forsker og forhandler, går glip af en stor mulighed. Nogle gange betaler vi mere for et produkt, som vi kunne have betalt mindre for, eller til og med fundet et bedre produkt, hvis vi havde vidst, hvordan vi skulle undersøge eller forhandle med sælgeren. Afhængighed. Afhængighed er en anden måde at bruge penge på impuls. De fleste har ikke kontrol over afhængigheden sin, noget som gør, at de bruger alle pengene sine på øjeblikkelige glæder. Leve hinsides muligheder. Hvad er rigdom for dig? Har du en luksusbil, en topmoderne mobiltelefon over tid, vil disse materielle egendelene bare miste værdi over tid og vil ikke tage dig noget sted. Og prøve at opretholde en livsstil, som overstiger din disponible indtægt, er uholdbart og fører til økonomiske problemer. Ægte rigdom er at se pengene din jobbe for dig og have økonomisk frihed til at vælge at gøre, hvad du vil med tiden din. Har ikke et nødfond. Hvis du skal på job og bilen din går i stykker, hvem kører dig? Den specielle checken? Et lån? Alle alternativer er forfærdelige for dit økonomiske liv. Før du begynder at tænke på dit fremtidige liv, må du sørge for økonomisk sikkerhed for din nåtid. Ikke investor. Og lad pengene stå uvirksomme eller bruge alt uden at tænke på fremtiden er en måde at gå glip af økonomiske muligheder. Investor og få pengene dine til at fungere for dig. Devaluering og finansiel uddanning. Og ikke forstå, hvordan man skal forvalte penge og undgå økonomiske faldgruver, kan føre til dårlige beslutninger. Kundskab er magt. Og lære om økonomi hjælper dig at tage bedre beslutninger og undgå tab. Jeg håber, du likte videoen. Jeg stopper her. Ses i næste video.